Jeg skal nu bevise cosinus, sinus og tangents. Og det vil jeg gøre ved blandt andet at starte med at tegne en enhedscirkel. Så det gør jeg nu. Og jeg vil nu sætte min retningspunkt, som jeg har valgt at kalde for P. Efterfølgende, det jeg vil gøre som nu, det er at tegne en ret linje, som går gennem punktet P også, og gennem nulpunktet. Det næste jeg gør, det er, at jeg kan tegne to retvinklede trekanter. En, der går her, og en, der går her. Begge retvinklede trekanter har vinklen her, som jeg kalder for vinkel A. Og de har hver især en 90 graders vinkel, som jeg her kalder for B, og her kalder for C. Og så har jeg den sidste vinkel heroppe, som jeg kalder for C. D. Det næste jeg vil gøre, det er at sætte sidelængderne over for hinanden. Så jeg starter med sidelængden, der hedder AB, og sætter den over for sidelængden, der hedder AC. Det næste jeg vil tage hedder BP, og den sætter jeg så over for CD. Og til sidst tager jeg så punkterne med sidelængderne AP og sætter dem over for sidelængden AD. For nu er vi tilbage til mit retningspunkt P. Så ved jeg, at koordinaterne til det punkt kan jeg sige hedder, at P er med cosinus til vinkel A, sinus til vinkel B. Så jeg kan også lige sætte en stillet linje her for at vise det. Og som endnu en hjælp, så kan jeg også lige markere det med farver, sådan så vi har cosinus til A her, og sinus til A her, og i princippet også her. Og det næste, jeg kan gøre så, det er, at når jeg ved, at cosinus til A svarer til sidelængden AB, så kan jeg altså også erstatte det op i min formel heroppe. Så det jeg kan gøre, det er, at jeg skriver cosinus over AC er lige med sinus, som jeg ved svarer til sidelængden BP, og det sætter jeg så over CD. Og til sidst, så har jeg AB over AD, og jeg ved, at når man laver en enhedscirkel, så vil radiusen altid være 1, så derfor ved jeg, at min længde AP svarer til 1. Det er også det, jeg skriver her. Så det hedder 1 over AD. Det næste, vi gør, det er at bevise selve sinus. Og derfor så glemmer jeg lige cosinus over AC i lige et øjeblik. Så jeg starter med at skrive resten af formlen op. Så altså sinus over CD er lige med 1 over AD. Det næste jeg vil gøre, det er så at isolere sinus, så derfor ganger jeg med CD på begge sider. Så derfor kommer den til at hedde sinus er lige med CD over AD. Og næste jeg gør så, det er at jeg kan se, at sidelængden CD svarer til den modstående hypotenuse. Det skriver jeg op her. Og AD svarer således til hypotenusen. Og her har jeg så bevist formen sinus. Og så vil jeg så nu bevise cosinus, og derfor glemmer jeg lige sinus et øjeblik. Så jeg skriver cosinus over AC er lige med 1 over AD. Og det jeg så gør nu, det er igen at isolere cosinus, så jeg ganger med AC på begge sider. Og så kommer man til at hedde cosinus i lige med AC over AD. Og så kan jeg igen kigge på sidelængderne, fordi vi ved, at AC, som er her, svarer til den hosliggende katete. Og igen så svarer sidelængden AD til hypotenusen. Så derfor kommer den til at hedde
den brystliggende katete over hypotenusen. Og her har jeg så bevist cosinus. Og til sidst vil jeg så bevise tangens. Og jeg ved, at tangens er lige med sinus divideret med cosinus. Og jeg ved, at sinus svarer til den modstående katete divideret med hypotenusen, og cosinus svarer til den højtliggende katete divideret med hypotenusen, kan jeg skrive sådan her. Så jeg dividerer altså de to brøker her med hinanden. Og når jeg ved, at når jeg skal dividere to brøker, så skal jeg vende den sidste brøk om. Så jeg skriver det. Så jeg skriver altså den modstående katete divideret med hypotenusen gange med hypotenusen divideret med den højtliggende katete. Og derfor ved jeg, at de to hypotenuser her, de går ud med hinanden, sådan så den kommer til at hedde den modstående katete divideret med den højtliggende katete. Derfor ved jeg altså, at tangens er lige med den modstående katete divideret med den højtliggende katete.